Når du står der. Hvor er den anden kan henne? Venstre. Den anden kan, den står derovre. Den står derovre, okay. Venstre. Venstre. Okay. Venstre. Min højre. Venstre. Venstre. Er det ikke fint nok, du? Så kom. Hold 4. Ja, så kan vi godkende. Okay, så hælder jeg op. Kom så, skynd dig. Er der en, der klipper den fri? Og efterhånden, som Det kan jeg godt. Nej, det gør du ikke. Pas på. Det er jeg ikke godt. Tak. Helt alene. Hvad holder op? Så skal vi over og sammenligne. Hvem var bedst? Vi tabte. Eller Sebastian. Nørd. Her er der ikke mere kop til koppesamling. Hey, hold 4. Prøv lige at komme herover. Så tager vi hold 3 og 4 nu. Men for helvede, hold 4, så kom du herover. Nu bliver det